Hej og velkommen til HostShops videopræsentation til, hvordan du opretter filer som salgsprodukt i din HostShop webløsning. Med denne funktion har du mulighed for at sælge filer, som blot skal downloades af din kunde mod betaling. Vi starter med at gå ind under webshop og produktkatalog. Her vælger du eller opretter det produkt, du gerne vil sælge som fil. Jeg viser nu, hvordan du går ind og redigerer et eksisterende produkt og retter det til at være filsalg. Jeg vælger derfor produktet fil, og under generelt og type, der vælger jeg filsalg. Jeg trykker nu gem, og tilbage. Vi kan nu se, at der er et ekstra ikon i oversigten ud fra denne vare. Jeg trykker nu på dette ikon, så jeg kan administrere filoplysningerne. Her er det muligt at uploade den fil, du ønsker at sælge som et produkt. Som administrator har du altid mulighed for at klikke på filen og downloade den. Du uploader filen ved at trykke på Upload fil og vælger den fil, du gerne vil have uploadet. Og trykker derefter på den grønne pil. Nu da filen er uploadet, står den under nuværende fil. Af sikkerhedsmæssige årsager kan kunderne kun downloade filen via et midlertidigt download-link, som du kan generere til hver en tid. Download-linket virker i 24 timer. Du genererer linket ved at trykke på Generer link, hvorefter linket kommer ned i denne blå boks. Under linket finder du din download-historik, hvor du kan følge med i salget af dine filer. Vælger vi, at den gamle fil skal erstattes af en ny, uploader vi blot en ny fil. Herefter kan vi nederst på siden se en filhistorik, hvor de gamle filer figurerer. Her vil de ligge, indtil du vælger at slette dem. En tidligere ordre vil relatere sig til den gamle fil fra historikken, medmindre den bliver slettet, hvorefter kunden vil få den nye fil. I filhistorik-oversigten vil det fremgå, om der er en kunde, der mangler at downloade filen. Under indstillinger er det muligt at begrænse filen på forskellige vis, både på antal downloads og tidsbegrænsning. Det er også muligt at sælge filer uden begrænsning. En begrænsning, som gemmes, vil kun gælde for nye ordre, altså ikke ordre, som allerede er gennemført. Kunden får adgang til filerne via ordreoversigten, som sendes per e-mail eller kan tilgås via mine ordre på webshoppen. Kunden får som udgangspunkt adgang til filen, når ordren står til afsendt, men dette kan ændres under shopindstillinger. Hvis du ønsker, at kunder, som f.eks. betaler med kreditkort, skal have adgang til filen med det samme, kan du ændre dette under betalingsmetoder. Det vil sige, at du kan ændre, hvilken status ordren får efter betaling. Vi skal nu se, hvordan dine kunder finder filen på din hjemmeside. Vi ser derfor at se siden online, dansk, og gå ind under fil, hvor vi finder vores produkt og viser det. Her kan du se den fil, som er til salg. På denne måde kan du nemt oprette og administrere filer til salg i din webshop.